Og det forstår jeg kraftigt også godt. Bare til stille, det var lige nu. Jeg tror også snart, han begynder at græde ham der den ene. Ja, du har fået warning. Men nu vil jeg også sende tåle lidt, så skal Til at starte med, så sagde jeg, at du skulle stå stille og lave LR. Så... Hallo? Jeg tror, de er færdige. Jeg tror lige, jeg er nedlagt Jeg var i gang. med min gangster rap. I gang med noget. Jeg elsker, når jeg begynder at tale sådan der. Jeg tror snart, han der Duke Call begynder at græde. Ja, men løb rundt. Ja, okay. Ser du lige Petterfuck? Nej. Hvad sagde du så? Duke Call, slet din mic, når du ikke snakker. Hvad? Slet din mic, når du ikke snakker. Ja, jeg har muted ham. Sådan kommer den der bug igen, altså. User disconnected from your channel. User Du griner som en bøs. Det var bedre. Mhm. Jamen, du griner som en bøs. Du taler pænt til folk nu. Ja, jeg taler altid pænt til folk. Jeg kan godt lide, at han har fået den der misbrug til S3. Kan du godt lide det? Det var faktisk. Fordi så kan man se, at han er gay. Siger du, han er gay bare fordi han har den? Hey, hvad talte du om, Danny? Hvad? Hvad talte du om, Danny? Jamen, han kaldte dig lige gay bare fordi du har den der misbrug. Nå, jeg mutede ham, undskyld. Duke Call. Skal de unmute mig selv? Eller unmute ham? Ja. Pantos. Han siger ikke noget. Ja, nu kalder de på dig. Hvad er der? Hej. Det er dyr. Klamme homo. Rolig nu, tal pænt. Tal pænt, Helium. Jeg er lige unmute. Hallo? Skal du have mute for mesteren Pantox? Kom nu. Ja, tude lidt mere. Hallo? Jeg var der, Kim. Kan I hjælpe mig med det der fucking Teamspeak? Jeg sidder og filmer lige nu. Du er ældre end mig, men jeg opfører mig ældre end dig. Jeg opfører mig ældre end dig, det kan man jo ja. I ved godt, jeg Mathias. filmer lige nu, ikke? Har du sko på lige nu? Ja, tillykke med det, Simon. Det rager mig. Føler du dig så ikke nøgen? Så gider jeg sgu ikke. Nej, det er Jeg kan netop så godt lide derfor, at være jeg nøgen sidder af og dine. filmer, ikke? Ja, du filmer bare. Bevis. Bare filmer. Hej Peanut, hej mor. Der. What? The fuck? Tillykke, det var jeg, der startede, mand. Hvem fanden er det lige Mathias, han snakker med? Snakker Teamspeak, jeg er der også. Jeg er også den. Hvad med Jan? User entered Det your er channel. fucking sjovt. Hallo, kan I ikke hjælpe mig med det fucking Teamspeak? Jo, download 64 bitter. Nej, 32 bitteren. Fuck et fedt navn, mand. Forvent. Jeg tror du bare gør det snart. Godt få dem. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Nej, det kan du ikke. Jeg vil ikke have en skid. Jeg vil heller ikke have en skid, hvis jeg kunne vælge det. Det synes jeg også. Hvordan skriver man til Pede og Peanut? Du bare på skriver... Man får kun kontakt ved dem med at skrive hej. Jeg hører noget musik. Jan, User gør left du det your der? channel. Gør du det der tingeling? User left your channel. Du ved. Cakes bøsserum. Kun for bøsser. Nej. What? Jeg venner med HH. Sødt. Skal jeg få ham ind? Nej. 3 timer siden. Jeg spiller med Sims. Fuck, han er herinde tit. Må jeg ikke op plus 16, hva'? User left your channel. Hvad? The fuck? User joined your channel. Hahaha. Daddy.
så skal jeg sige Mathias. Danny. Ikke dig, Mathias. Jeg har lov til at snakke lige så meget som I andre har. Hold kæft. Nej, jeg gider ikke. Desværre. Hold kæft. Du har ingen ret til at snakke herinde. Lige så meget ret til at snakke herinde, som du har. Ja, i samme ret. Nu bliver jeg helt ked af det. Bøsungen. Ja, er der nogen, der har fikset det med Kim? Og ja, hvornår har du downloadet alt det der, du skal have for at tale med Peder? Gør du det? Panda! Da. Forever alone. Panda. Hvorfor har I ikke noget avatar? Fordi Avatar for mainstream, jo. Avatar, det er altså et billede. John er ikke blevet 16. Hvad? Nej, du skal have ham ned i dit rum, altså. Bare skriv, hej, jeg skal ned og tale med jer. Hvad er det så? Alt det der er standardnummer. Include. Hope. Fuck, den er svær, den her bane her. Det her. Du joinede Cake. Hey. Du har fået 5 point for at spille på serveren. Hvad kan jeg få? Ej, stop. Lad mig se. 85 point har jeg. Ja. Ja, men du kan tage Slowcharm. De har lavet sådan noget pis med poke. Damn. Hvor meget kan jeg skins? Nej, mand, nu er jeg kun 15 dage til admin tilbage. Katastrofe! Nej, for så køber man noget nyt. No life. Hvad? Det er no life. Jeg vil købe laserskud. Det er det, jeg sparer op til nu. Det koster 180 point herinde. Jeg havde vist 5.000 eller noget derinde. The fuck, dude. Jeg skal have spillet meget på piraternes server.